Hej alle sammen. I dag der skal vi spille noget Roblox, og det bliver rigtig hyggeligt. Og husk at like og subscribe. Det var jeg blevet rigtig glad for. Og så skal vi egentlig bare ind, og jeg tror, hvis vi skal spille noget, I får se, hvad vi skal spille. Det er altså et sjovt spil. Inde på Roblox. Og Roblox er hvor kan den være? Hvor er du hen? Der. Kogren, eller hvad det hedder. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. Kirin, det er sådan, jeg siger det. Men vi skal i hvert fald bare... Jeg har også haft det, men det gik ikke så godt. Jeg har haft et Kirin G2 Pro. Men jeg tror, jeg får i hvert fald... jeg får... Altså, jeg har set, det går til 3.500 for et helt nyt et. Og jeg får et par penge snart. Altså også når jeg bliver konfirmeret og sådan noget. Men jeg tror også, jeg får nogle penge, når jeg bliver 10 år. Det er snart, det er det halvt år. Men vi skal jo egentlig bare i gang. Og det jeg sparer op til, det er Kirin G2. Jeg har det faktisk også herinde. Skal vi lige rejse mod dem? Hvor er de henne? Det her, det er altså ret hurtigt. Det kører ret hurtigt. 90 km/t står der. Hvorfor svæver vi i luften? Hvad? Vi har ikke engang fået vores... Nå, så begynder vi at få luften af. Okay, jeg vinder! Jeg tror, jeg vinder! Nej, det gør jeg så ikke. Nå. Øv! Er du... God damn! Du sagde mig hurtigt. Damn! Jeg har også lige lært at style på min løbehjul. Hvad? Hvor skal jeg hen? Hvad sker der? Ej, hallo, hvor løber den? Hvor skal jeg hen? Var det ikke her? Men slutter jo. Er det ikke? Eller... Hold lige vent. Ja. Det forstår jeg ikke. Men I kan lige se, hvad for et jeg sparer op til. Det er den her. Det er sådan en bad boy. Men den kører ikke lige så hurtigt som den der anden en, der jeg har. Det er det, jeg kan. Jeg kan også style på sådan der. Men jeg får altså ikke lige så mange penge, som jeg gør, når den her. Skal vi lige... God! Oh! Så røg jeg også bag ham der. Nå, men jeg tror lige, vi kører tilbage. Prøv lige at se, om vi kan hoppe op her. Yep, okay. Ej, vi spiller også noget andet. Jeg ved ikke, hvad filen jeg har hoppet ind i.
Jeg ved godt, hvad vi skal spille. Det her, det er sjovt. Det kan jeg godt love dig for. Det er sjovt. Og det her, det har jeg øvet mig i. Tid nu. Jeg gider altså ikke lige at blive ramt. Nej. Nøgen. Ej. Jo. Hvorfor? Bum. Altså. Sagde mig også lang tid siden jeg spillede. Hvordan? Hvad sker der? Hvorfor er jeg så dårlig? Come here. You cannot be scared. Bum. Det er altså et fedt game. Prøv lige at tjekke det ud, guys. Bum. Okay. Der er en der. Ej, så kommer den lige om bag mig. Eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvor han må komme fra. Kommer i hvert fald fra et eller andet sted. Men yep. Ej, hvorfor er jeg så dårlig? Ratata. Hvorfor er det hele tiden ham der med America? Eller hvad er det for et flag? Jeg ved det ikke. Bum! Bum! Jo. Ba ba ba. Man. Er jeg så dårlig? Skriv lige ned i kommentaren, om jeg er dårlig. Bum. Er vi røde, eller er vi blå? Jeg tror, vi er røde. Jeg er ikke helt sikker. Kom herfra. Han kommer her. Nej, det var han ikke. Nå, men vi ses alle sammen. Det var rigtig hyggeligt at spille. Det kan være, at jeg kan finde en tid, hvor at, vi kan spille lidt mere. Men husk at like og subscribe. Peace.